Det var Hvad er det mest barnlige, du har gjort? Jeg var til en fest. Og så sådan, tror jeg besvimede og slog hovedet ned i en vase, og så fik jeg hjernerystelse. En dreng, der hedder... Hej venner. Hej venner. Vi havde brug for en undskyldning til at drikke alkohol på en onsdag. Så i dag, der skal vi lege, sandhed eller shot. Og vi har købt... Må jeg vise det her, tror du? Hvorfor skulle du ikke med det? Jeg ved det ikke. Vi har købt sådan en her, sådan en Manunuta. Mintu twist med karamel. Og så har vi begge to skrevet en masse sådan questions, som vi trækker en. Og så hvis man ikke vil svare på det, så tager man et shot. Det er sådan ret simpelt. Det er bare så. Okay, og det her, det er Selina. Det her, det er Selina. Vil du lige explain about yourself? Hvem er du? Selina. Okay, det er bare Selina, og jeg er bare Jasmin. What? Klokken er sådan 9 om aftenen, og vi er fucking trætte, faktisk. Vi burde sove. Vi skal i skole i morgen. Men her er vi. Skal vi ikke bare gå i gang? Jo. Hvem skal starte? Jeg kan godt starte, hvis det er. Okay, Selina starter. Og så skal jeg... Altså, det er dig, der skal svare på spørgsmålet, eller det er mig, der skal svare på Det er dig, der skal svare på spørgsmålet. Okay. Drømmejobbet. Hvad er dit drømmejob? Automatiktekniker hos Lego. Fancy. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Nå, så er det min tur. Jeg føler altså, at vi har skrevet nogle ret nemme spørgsmål, faktisk. Sådan, Jeg har et spørgsmål, jeg i hvert fald ikke skal svare på. Okay. Hvad er den perfekte date for dig? I don't know. Hvis du ikke kan svare på spørgsmålet, så må du drikke, altså. Jeg skal lige tænke. Sådan en date, hvor at vi sådan tager i Tivoli eller sådan noget. Laver et eller andet mega adventurous. Tager ud og sådan besøger et hjemsøgt hus eller et. Hvad er dit største turn-off ved en partner? De der alfa-typer, den der lige skal pointere, at de er alfa-male. Det er så der, jeg siger, okay, det er super fint. Jeg tror, mit største turn-off er sådan alting. Det blev den. Hvad er din største frygt? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tager et shot. Øj, den lugter ikke godt. Jeg ved ikke, om jeg kan tage det. Sådan. Det her det er et dobbelt shotglas, bare lige til info. Og jeg gider altså ikke tage et dobbelt shot. Så nu tager vi et shot. Jeg er faktisk bange. Jeg tror, det her er min største frygt. Mine briller falder af. Ej, puha. Det smager tus. Ja. Nej. Det smager en blanding af sådan sprittus og mundskud. Har du nogensinde oplevet noget overnaturligt? Explain. Så jeg bor i en gammel købmand, der er hjemsøgt. Jeg ville lidt ønske, jeg havde fået det spørgsmål. Der er et eller andet, der bliver ved med at åbne og lukke dørene og tænde og slukke for lyset og tænde og slukke for vores tv og skifte kanaler, som det selv har lyst til. Det er sgu meget hyggeligt. Nu trækker jeg en. Jeg vil have den her. Hvad er det mest barnlige, du har gjort? Altså sådan nu, i dag, eller? Generelt. Generelt, så kan jeg lige så godt sige, at jeg skede i bukserne, da jeg var 1 år gammel. Nej, men altså noget, der sådan er barnligt i forhold til sådan, når du lige tænker på, hvor gammel du har været. Det er det spørgsmål, jeg ikke vil have, fordi efterskole. Hvad fanden lavede du på efterskole? Det er faktisk... Hvad er det mest barnlige, jeg har gjort for min alder? We're doing it again. Fuck, helvede. Øj. Uha det.
Den var spicy. Okay. Hvad er din største guilty pleasure? Det ved jeg ikke. Chokolademilkshakes. Der var ikke noget, der står det. Altså ligegyldigt, hvilken fucking dag det er, om jeg er så fucking syg igen. Så Selina drikker meget chokolademilkshake. Det gjorde jeg faktisk også på et tidspunkt. jamen, altså det er voldelig godt. Jeg tror seriøst, alle lande, jeg nogensinde har været i, der har også fået en fucking chokolademilkshake i løbet af tiden. Ligegyldigt, hvor længe jeg har været der. Hvad er den dummeste måde, du er kommet til skade på? Det er fucking sjovt, det her. Så da jeg gik i sådan 4. klasse, tror jeg, der havde vi, jeg ved ikke, I kender nok alle sammen til ordet duks i folkeskolen. Det er forhåbentlig ikke kun min folkeskole. Okay, godt så. Jeg var duks sammen med 2 af mine rigtig gode venner på det tidspunkt. Jeg kan ikke engang huske, hvem det var. Men jeg kan huske, at vi var gode venner dengang. Og så, jeg synes, det er lidt kedeligt at være duks. Så jeg stiller mig op på bordene og begynder at danse. Og hoppe fra bord til bord. Hvilket er fucking dumt. Jeg skulle tage bordene af, men i stedet valgte jeg storm på bordene og hoppe fra bord til bord. Okay, men så i det jeg hopper fra et bord til et andet bord, så sådan, eller lige inden jeg skal til at hoppe, så vælter det bord, og jeg falder ned i det andet bord med et bord ovenpå mig. Og det endte med, sådan hele vejen op af mit lår var bare fucking blåt. Sådan et kæmpe stort blåt mærke. Oh my god, jeg glemte fuldstændig alle de gange, jeg har haft hjernerystelse. Det er måske fordi, du har haft hjernerystelse så mange gange. Ja. Jeg var til en fest, og så sådan, tror jeg besvimede og slog hovedet ned i en vase, og så fik jeg hjernerystelse. Anyways. Jeg er kommet til skade på mange måder, men jeg har faktisk aldrig haft hjernerystelse. Og jeg har endda fået 3 i hovedet. Og en anden, der sådan var ved at sådan fælde det her træ, og de havde bare ikke lige tænkt over, at der var faktisk andre mennesker rundt om, og så fik jeg 3 i hovedet. Bro, det er crazy. Altså, jeg er ikke live og okay, og jeg fik ikke hjernerystelse eller noget som helst. Hvad handlede din sidste drøm om? Nu er det jo faktisk sådan, at jeg drømmer ikke så ofte. Jeg tror, at den sidste drøm, jeg kan huske, er fra efterskolen. Og den har jeg faktisk ikke siddet og læst. Det er 2 år siden. Er det ikke 3 år siden? 3 år siden. Det er 3 år siden, vi har gået på efterskole. Det er crazy. Jeg tror bare, jeg tager et shot, fordi Vi har været venner i sådan 3 år. Vi har været venner siden vi var 14. Vi bliver 18 til det så. That's crazy. Men altså, jeg kan godt mærke, at den drøm, den skal bare ikke deles med resten. Altså, det er ikke fordi, det er sådan slemt, men der er bare nogle mennesker, jeg kender, jeg ikke gider at have. Kender det? Kender det? Jamen sådan, det var lige slemt til at starte med, men det er Altså, faktisk ikke så slemt. den smager overhovedet ikke af karamel. Den smager bare af sådan slikstok. Ja. Og mundskyld. Det værste er, at jeg har stadig det forkert. Okay. Første celebrity crush. Du ved allerede godt, hvem jeg skal til at sige, ikke også? Ja. Mit første celebrity crush, det er rapperen fra Bars and Melody. Og problemet er, at jeg stadig crusher på ham den dag i dag. Og det er gået 8 år, så... Nej, der er gået 9 år. Der er gået 9 år. Anyways, måske det er derfor, jeg tænkte du. Jeg crusher på den samme dude i 9 år, og sådan, han ved ikke rigtig, hvem jeg er. Så jeg har mødt ham. Jeg har billeder. Insert picture here. Og jeg skal til koncert med dem igen, hvis I skulle være interesseret i at vide det. Hvad er det dummeste, du har sagt under en præsentation? Jeg har skrevet den der, og jeg sådan vidste allerede, hvad jeg ville sige, hvis jeg fik den. Jeg kan ikke huske alt det med de præsentationer, jeg har lavet, fordi på en eller anden måde, så formår jeg altid at sådan Jeg har fundet mig. komme ud af dem på en eller anden måde. Og den sidste præsentation, jeg kan huske, jeg lavede, det var det, vi havde projektuge på efterskolen. Og det var også noget halvsjappet noget, altså det var lavet på... Jeg har faktisk heller ikke lavet en præsentation lige siden. Jamen sådan, det er ikke fordi, jeg ikke har skulle. Jeg har matematikfremlæggelse i dag. Men... Ja. Yeah. Man kan jo få lov til at lade være. Men det er fordi, jeg lavede det, så jeg faktisk det til at lære, at jeg har lavet noget, der sådan ingen af den præsentation, jeg faktisk snakket
Nej, det ved jeg ikke, så det bliver... Yeah! Victor. Hvad? Nej. Har du nogensinde haft et crush på en lærer? Sjovt er, at jeg er stadig forkert igen. Krus. Krus. Har du nogensinde haft et krus på, eller? Okay, har jeg nogensinde haft en crush? En crush. Oh my god. Okay. Har jeg nogensinde haft et crush på en lærer? Svaret er ja. Okay. Hvem? Det var ikke en del af spørgsmålet. Nej. Jeg kan sige så meget, at det ikke er en fra efterskole. Nå. Så. Okay. Jamen, så er det irrelevant. Til alle jer efterskolelærere, der ser med derude. I'm not talking about you. Hvem var dit første crush? En dreng, der hedder... Jeg kan ikke putte det her i. Kan jeg ikke sådan bygge hans navn ud, når du siger det? Og så ser man vores reaktion og ved, at jeg har haft et crush på den her. Der er en seddel her, der er ved at falde ud, så den tager jeg. Og det værste var faktisk ham her. Han havde et crush på min bedste ven. Fuck, jeg havde noget, det sker. Så da jeg endelig havde sådan taget mig sammen og sagt det til ham, så sådan en uge senere, så siger han til min bedste ven, han kan lide hende. Så jeg sådan, nå, okay, super. Hvad er den værste ting, du har gjort? Altså sådan lovmæssigt, eller? I'm taking another shot, bitch. Åh! Den sprang. Så synes jeg lige, vi tager en tand ned. Har du nogensinde haft lyst til at kysse nogen med en glob hver? Hvis ja, hvem? Nej. Nej. Men altså, Seriøst, så du har kysset hver eneste person, du har haft lyst til at kysse? så har det kun været en, så det jeg føler, det er sådan... Ej, der to. Men det er fordi, at jeg har ikke sådan sygt behov for at kysse folk. Sådan, altså jeg kan faktisk virkelig ikke lide tanken om at dele mundvand med folk, jeg ikke kender overhovedet. Så jeg skal kende folk godt for at overhovedet have lyst til det. Mm. Eller bare kende dem i 2 uger, åbenbart. Nå, okay, nu tager jeg den aller sidste seddel. Så er jeg ikke flere tilbage. Den var på hovedet. Hvad er den mærkeligste ting, du finder attraktivt? Langt hår. Nej, jo. Men også... Det kommer jo an på, hvad du er til. Men det kommer an på personen. Nogle gange langt hår. Det er ikke engang mærkeligt, er det? Det ved jeg ikke. Altså, jeg finder nørder attraktivt. Det føler jeg, Ja, det gør jeg det. også lidt. Det gør jeg også. Folk, der er sådan en nørd inden for de samme interesser som mig selv. Fuck this. The box is empty. Så er der til næste gang, man skal lege sandhed eller shot. Jamen venner, det var alt for den her video. Vi ses næste gang. Venner, husk at like og subscribe. Følg min Instagram eller sådan noget. Jeg tror, jeg skriver et eller andet i beskrivelsen. I kan også følge Selina, hvis hun vil have shoutout. Nej, tak du. Det vil hun ikke have. Lad være med at finde hende. Ha' det godt, venner. Vi ses.